Jeg hedder Lene Høst, og jeg elsker roots-musik. Roots betyder traditionel musik, der har rødder i kultur hele verden. Altså, genren er jo sådan mere fri. Måden, jeg arbejder med kor på, det er gennem ørerne og kroppen, og i mindre grad igennem noder. Og det er fordi sangene oprindeligt er mundtligt overleveret. Og grunden til det er super fedt, det er jo, at jeg får et kor med sangere, der kigger på mig og kigger på hinanden og lytter ind i fællesskabet. Og det er igen det med, at man ikke har noget at stå og kigge ned på, så vi har hele tiden kontakt med hinanden. Lene, hun er super god til at skabe et rum, hvor at det er trygt at være. Og hun giver virkelig meget energi til koret. Hun er skide skarp rytmisk, og hun er mega dygtig til at indstudere fremmed tekst. Jamen, man bliver bare glad af det.